Ja, så skal vi se på indstilling af ventilationstemperaturen, altså hvornår vinduerne skal begynde at åbne. Og jeg har åbnet det her faneblad, der hedder fælles ventilation. Og som vi snakkede om før, så er det først, man skal vælge imellem, det er, om man indstiller absolut eller relativt. Og vi vælger her at køre relativt. Og det vil sige, at vi skal indstille, hvor meget over opvarmningstemperaturen vi ønsker, at vi vil begynde at lufte. Og her kunne vi for eksempel vælge, at vi vil køre 3 grader over opvarmningstemperaturen. Så kan vi lige gå tilbage og kigge her på vores indstillingsbillede. Så kan vi se, at i alle zonerne her, så ligger ventilationstemperaturen nu 3 grader over opvarmningstemperaturen. Vi går tilbage her, fordi så har vi vores temperaturdrop, der lå i tidszone 1. Det ønsker vi jo egentlig ikke, at den skal lufte for sent på det tidspunkt. Så der sætter jeg en, skal lige finde mit minus, det var her. Så reducerer jeg min ventilationstemperatur med minus 2 grader, og det vil sige, hvis vi går tilbage og kigger her på oversigtsbilledet, så kan I se, at opvarmningstemperaturen er 15 grader, og nu lufter jeg ved 16 grader. Så det vil sige, at ved at sætte et minus 2 ind her på ventilationstemperaturen, så får jeg de her 3 grader reduceret til 1 grad. Omvendt, hvis vi så går hen i zone 3 om eftermiddagen, der vil jeg måske egentlig godt have, at temperaturen fik lov at stige lidt mere. Så der lægger jeg i stedet for 2 grader oven i min ønskede ventilationstemperatur. Og så kan vi lige gå tilbage her og kigge, hvor vi så havnede hen. Og der kan I så se, at nu har jeg en ventilationstemperatur der om eftermiddagen, som hedder 26 grader, altså 5 grader over min opvarmningstemperatur. Et andet aspekt af ventilationen, det er jo, hvor meget man tillader vinduerne at åbne. Der kan man dels have nogle minimumpositioner, hvis man kører med noget fast luft på, når det er meget varmt udenfor og fugtigt. Man kan have nogle indstillinger med, afhængig af fugten osv. Så har man typisk også en max-position, hvor meget må vinduerne max åbne, og det vil være lidt forskelligt afhængig af årstiden, hvad man stiller det på. Og der har man indstillinger for henholdsvis læsiden og for vindsiden.